Okay, filmer du lige? Filmer den? Nå, okay. Okay, vi vil gerne fortælle jer, hvordan man laver sådan noget her. Helt vildt lækkert til det, så man kan bruge til alt muligt sjovt. For eksempel sne eller alt muligt, ikke? Og det er ikke engang koldt, det er faktisk dejligt varmt lige nu. Prøv at mærke. Ja, og det er helt vildt dejligt. Og så nu vil jeg lære, hvordan man gør, ikke også? Det her. Så jeg har kun brugt måske 1 teskefuld til at lave alt det her, ikke? Det er sådan noget med at købe Cool Shop. Og så blander man bare sammen noget vand, og så går man rundt, og så bliver det til chili. Jeg synes faktisk lige, vi skal demonstrere geleets gode effekt. Har du lige prøvet det igen? Og det smelter ikke engang. Nej, fordi det er sådan nogle små plastikkugler. Yep. Altså kan man faktisk godt mærke. Det er helt vildt dejligt at røre ved. Det føles ligesom en sæbe, og det er ligesom en god håndmassage. Man kan også bruge det til fodmassage, sikkert. Man kan også bruge det, hvis man står på snowboard eller et andet om sommeren. Så kan man bare lægge det ud på græsset på en bakke, og så kan man gøre. Der skal jo ret meget til. Nej, man kan bare bruge den der. Så kan man bruge, jeg tror det er 5 meter, man kan dække med sne. Så ja, vi ses. Det var Ginger Katrine Husøret. Ja, vi ses. Okay, Michelle, du må godt slukke videoen nu. Michelle.